Så er det blevet Black Friday, og jeg har udvalgt 10 populære bestsellers, som er på vilde tilbud lige nu. Den første bestseller, jeg har udvalgt, jamen det er Vinter Dunsoveposen her. 900 gram til kun 9,99. Spar 50%. En anden populær bestseller, det er emaljekoppen her. Findes i flere forskellige farver. Koster 10 kroner, det vil sige, at du sparer 80%. Derudover et tilbud lige nu, der er populært, det er Stormkøkkenet 25-1 fra Trankia. Koster kun 3,99. En anden populær tilbud, det er termokanden her fra Stanley. Den koster kun 2,99. Derudover så er der også tilbud på de her hurtigtørrende håndklæder. Findes i flere forskellige farver og koster kun 49 kroner. Der er også tilbud lige nu på fleecetrøjer. Der er blandt de her fleecetrøjer til 79 kroner. Findes i både en herre- og en dameversion. Et andet populært tilbud, det er Marel vandrestøvlerne herude til 7,99. Og så er der også tilbud på et packing cube set, består af 4 dele i flere forskellige størrelser, og det koster kun 89 kroner. Packing cube settet, det kan du bruge til at inddele udstyret i din rygsæk. Og apropos rygsæk, så er et populært tilbud lige nu, det er den her Pack 65 liters vandrerygsæk, koster kun 4,99. Det sidste tilbud, jeg har taget med, det er Insulated Static V liggeunderlaget for Climate. Det koster kun 739 kroner. Tjek alle de vilde tilbud ud inde på backpack.dk. Vi ses til årets Black Friday. Hej!